Kasper Schmeichel mener, at der er en god holdånd og en god dynamik på det danske landshold, og det er vigtigt, siger han ifølge sn.dk. Det danske landshold er i disse dage samlet for første gang, siden holdet i november sikrede sig en plads ved sommerens VM-slutrunde i Rusland. Og det glæder Kasper Schmeichel at være tilbage hos sine landsholdskammerater, som han kommer rigtig godt ud af det med. Vi har en rigtig god holdånd. Det er altid vigtigt at have en god holddynamik, specielt når man skal være samlet i lang tid før og under VM i Rusland. Det er meget vigtigt, og vi alle sammen kommer godt ud af det med hinanden og kan fungere som en enhed. Det gør vi, siger Schmeichel ifølge sn.dk. Danmark møder torsdag Panama i en testkamp, inden det i næste uge gælder Chile i en ny testkamp. Opgørende spilles i henholdsvis Brøndby og Aalborg. Stream Danmark, Panama, P. Eurosport Player, Nikolaj Skovsgaard TF.